vores baghavestrøm. Nå, min endegyldige triumf er nær. Vær klar til at blive hypnotiseret af en video, som er videnskabeligt konstrueret, så I vil få den på hjernen for evigt. Mit navn er Doof, I skal gøre, hvad jeg siger. Mit navn er Doof, I skal gøre, hvad jeg siger. Nej! Mit navn er Doof, I skal gøre, hvad jeg siger. Hans navn er Doof, jeg vil gøre, hvad han siger. Mit navn er... Hold dig for ørerne, Gen P! Hold dig for ørerne! Jeg siger... Mit navn er Doof, I skal gøre, hvad jeg siger. Mit navn... Nej! Gå så ind med dig! Men hvad nu? Hvad? Næddyret Perry! Jeg sværger, at blandt alle de vandpattedyr, jeg kender, så er du den mindst samarbejdsvillige. Hans navn er Doof, vi vil gøre, hvad han siger. Hans navn er Doof, vi vil gøre, hvad han siger. Det virker! Oh, nej, Gen P! De har fået den på hjernen! Vi har brug for noget endnu mere fængende, der kan modvirke dem! Hvad skal vi? Gen P! Vi har ikke tid til at lave indretning! Åh, nu er jeg med!